Barbolat Stima Energy er et bat tiltænkt den letøvede eller den øvede spiller, og du kan både spille med battet, hvis du er en herre eller en kvinde. Battets vægt er på de 335 gram cirka, så det er til dig, som gerne vil have et bat i den lavere vægtklasse. Det kan være, at du er en mandlig spiller, som godt kunne tænke dig et lettere bat på grund af skade i skulder eller i håndled. Det kan også være, at du er en kvinde, som søger et let bat, fordi du ikke har så meget styrke. Hvis vi starter lidt nedefra, så kommer battet med en rigtig fin håndledsstrop til at tage rundt om håndledet, som giver en rigtig fin komfort. Og på battet her så fås grebsstørrelsen i en almindelig længde. Kigger vi lidt på materialet brugt her, så er det overfladen i Carbon Flex, som er en blanding af carbon og i fiberglas, som sikrer dig en fin sådan, følelse. Det er hverken stift eller blødt, så til sådan den allround spiller. Battets hovedform er rundt, så du har et rigtig stort sweet spot, og det er særligt her, hvor et bat til den letøvede kommer ind, fordi der har vi en stor flade, hvor det faktisk føles rigtig fint at ramme bolden. Balancen på battet, det ligger her i midten, og det er særligt rart for dig, der igen er letøvet. Og fordi jeg også siger, at battet her kan spilles til den øvede spiller, så er det fordi, den er blevet gjort, eller materialet er af det her rigtig høje kvalitet, så det sikrer stadigvæk, at du kan få en masse fine slag med noget god power. Et rigtig fint bat fra Barbolat, som henvender sig til en rigtig fin målgruppe. Søger du et bat i en lidt lavere prisklasse, som minder lidt om det her, så har vi det lyserøde bat, der hedder Stima Spirit, som både kan benyttes af begynderen, men også den let øvede spiller, men i en lidt lavere prisklasse end denne. Skulle du have nogle spørgsmål, tag endelig fat inde på mig, inde på Paddle Specialist.